Skolerne i Glostrup har fået en ny strategi. Det har vi fået, fordi vi havde brug for en ny strategi. Vi havde en rigtig god vision. En vision om, hvor vi skulle hen. Det vi manglede, det var nogle konkrete planer for, hvordan vi kom i mål. Og målet er helt overordnet, at børnene kommer først. Vi har opstillet en række mål, som er vigtige for skolerne i Glostrup, som skal sørge for, at børnene først og fremmest kommer godt videre i livet. Den nye strategi for skolerne i Glostrup indeholder tre elementer. Det første det er, som sagt, vi stiller nogle klare mål, som vi skal opnå i forhold til børnene. Vi sørger for at have en eksemplarisk praksis blandt medarbejderne, og vi arbejder stenhårdt for at få nogle organisatoriske forudsætninger, som vil hjælpe hele organisationen med at lykkes. Kort fortalt er indholdet af vores nye strategi, at vi ønsker glade børn, og vi ønsker kloge børn. For hver af de to områder er der tre mål, som vi gerne vil måles på som skole. Så har vi et rigtig stort fokus på den eksemplariske praksis, altså det, der foregår ude i klasselokalet, i SFO'en, i klubben, mellem den voksne og børnene. I overskriftsform, børnene først. Og det vi rigtig gerne vil måles på, det er, at vores børn, når de forlader os i 9. klasse, kommer godt videre i livet på alle måder. Forudsætningen for, at man kommer videre i livet, det er, at man er glad og klog. Det er skolens opgave. Og der har vi 6 praksisområder, som vi har ment er de vigtigste. De hedder ledelse af klasserum og børnefællesskaber, de hedder didaktik, de hedder relationsarbejde, de hedder leg og bevægelse, de hedder børneinddragelse og de hedder forældresamarbejde. Vi tror på, at hvis vi får de 6 praksisområder til at blive kernen i skolerne i Glostrup, så kommer vi i mål med det, vi alle sammen gerne vil. Når vi har kunnet præsentere en strategi som den her, så skyldes det, at vi har haft en bred og grundig involvering af alle omkring skolerne i Glostrup. Vi har nedsat en strategigruppe, der har bestået af medarbejdere, både pædagoger og lærere, af forældre, også fra skolebestyrelsen og fra lokalrådene, og vi har også haft ledere involveret. Den gruppe har arbejdet i mere end et år, og løbende har strategien været præsenteret for skolebestyrelse, for lokalrådet, for medarbejdere, og hver gang er den blevet justeret. Så vi er rigtig glade for, at vi kan præsentere en strategi, som har populært sagt været hele vejen rundt. For os som skolebestyrelse har det været vigtigt, at der bliver nogle konkrete mål og planer for, hvordan man får øget forældresamarbejde, men også får skabt fællesskaber, både omkring børnenes fællesskaber, men også omkring forældrenes fællesskaber, og hvordan vi får styrket den her lokale identitet på skolerne, som vi har sat i verden i forbindelse med lokalrådene. I forbindelse med at skabe fællesskaber i skolen har det også været vigtigt, at vi får skabt et overordnet fællesskab. Et fællesskab, hvor politikere, forvaltning og medarbejdere, forældre og elever arbejder efter en samlet plan for skolen. Sådan at vi er enige om, hvad er det, vi arbejder med de kommende 5 år for at opnå en bedre og stærkere skole. Det har været en meget professionel proces omkring at få skabt den her nye strategi. Det har været et arbejde, der har varet over et år, og vi har været repræsentanter med fra skolebestyrelsen. Vi har haft arbejdsdage, og vi har haft forskellige forløb med lokalrådene og andre interessenter, hvor der er blevet lyttet til, hvad der har været behov for. Og i forhold til implementeringen af strategien, så tror jeg faktisk, at det er en fordel, at der har været så bred en arbejdsgruppe, og den har været ude at arbejde lokalt på skolerne undervejs. Fordi der er bred opbakning allerede nu til, at det her det er planen, vi kører efter de næste 5 år. I forbindelse med strategien har vi valgt at justere navnet til skolerne i Glostrup. Det har vi gjort for at bakke op omkring den nye start og den nye fortælling omkring skolen. En fortælling, hvor vi samarbejder om det, der giver mening, men at der også er plads til lokal identitet, lokal skolekultur og en lokal ledelse. Det nye navn det understøtter også det, vi egentlig oplever i hverdagen som forældre, nemlig at vi går på en lokal skole, enten Skovvang, Nordvang, Ejby, Vestervang eller Søndervang. Med den 5-årige strategi giver det mig tryghed i, at skolen nu arbejder strategisk, ambitiøst og målrettet med de mål, som vi har sat som politikere for skolen.
Og vi går fra at hedde Glostrup Skole til skolerne i Glostrup. For mig viser det, hvordan skolen ser sig selv, og det er faktisk også sådan, jeg ser skolerne i Glostrup. Som en stor skole med flere skoler under, hvor vi hver især har en særlig tilknytning til fællesskabet omkring en af skolerne. Vi har fået lavet en 5-årig strategi, som vi har arbejdet fælles om. Og det betyder rigtig meget for os på specialområdet, fordi vi bliver en del af fællesskabet. Altså det her med, at vi er lige ved siden af almenklasserne, og det er godt for vores børn, når de skal inkluderes eller i være et almenområde. Så derfor er netop præcis fællesskabet meget vigtigt for os. Vi er rigtig glade for den nye strategi. Det er vi blandt andet, fordi vi har haft en lang, god og bred involveringsproces. Vi har haft lærere, pædagoger, ledelse, forældre og også det politiske niveau involveret i at udforme den her strategi. Vi er virkelig glade for, at vi nu er enige om, hvad er det for en retning, vi skal gå i med skolen, og hvad er det, der er allervigtigst for vores børn og unge hver dag. Den her strategi skulle meget gerne betyde for vores børn, at de kommer til at trives endnu bedre, end de allerede gør. Nogle af de ting, som vi ved fra vores undersøgelse, har en stor betydning for børnene. Det er sådan noget som leg og bevægelse og medinddragelse. Og hvis vi bliver rigtig gode til at inddrage leg og bevægelse som et helt naturligt element i undervisningen, og hvis vi også får talt med vores børn om, hvad er det egentlig medinddragelse er, både i fritidslivet og i skoledelen, og at vi får givet dem et større rum for medinddragelse, så tror jeg, det vil være her, at børnene de især kan komme til at mærke en forskel. Omdrejningspunktet i den nye strategi for medarbejderne er helt klart den eksemplariske praksis. I den eksemplariske praksis, der har vi tydeligt gjort, hvad er det for nogle forventninger, vi har til medarbejderne, når de er ude i mødet med børnene, både i fritidslivet og også i skoledelen. Det er en 5-årig strategi, så det, at man ved, hvad det er, vi skal arbejde med i en længere periode, giver os ro, og det er rigtig vigtigt. Vi skal have en organisering på vores skole, som gør, at vi hele tiden kan understøtte alle medarbejdere i deres praksis i mødet med børnene. For der er ingen, der skal stå alene på skolerne i Glostrup. Med den nye strategi, der skal vi bygge videre på det, som vi allerede er gode til. Vi skal blandt andet tone vores udskolingslinjer endnu mere, så at de unge mennesker allerede, når de starter i 7., kan mærke, hvad det er for en linje, de startede på. Vi skal også dyrke de gode børnefællesskaber nede i indskolingen, hvor både lærere og pædagoger de er deltagende i undervisningen og ude i pauserne, hvor de får den gode bevægelse og det aktive fællesskab. Den nye strategi vil være med til at skabe klarhed og retning i forhold til medarbejdernes arbejde på skolerne i Glostrup. Den vil give den arbejdsro, som der er brug for, når vi skal endnu tættere på kerneopgaven, og når vi skal blive endnu dygtigere til at arbejde pædagogisk med børnene.